Jeg prøver. Jeg var crazy. Jeg kommer og hører, mens jeg lader få sig med min baby. Jeg er godt at få det, der går for dig. Godt, du ikke er min søster. Mor Marianne, hun er ikke med. Mor Marianne, slår sin pande mod en rukker, der går ud. Har du noget ild? Ja, det er det. Jeg tror, jeg har det lidt. Ja, jeg tænder den for dig. Han må ikke tænde. Han skal videre. Det er rigtig svært. Ja. Hej. Ja.
Thank you.